Væddeløbsbanen ved Aarhus. 6.400 deltagere samlet til et helt specielt motionsløb. I form kvindeløb, kun for kvinder. Det er ikke så konkurrencepræget. Der er ikke så mange sådan mænd, der lugter og skubber, og det er bare, at man passer på hinanden på ruten. Det er det, der gør, tror jeg, at det er sådan en stigende vækst med kvindeløb. Det er simpelthen en venindetur eller mor- og dattertur. Det er rigtig sjovt at opleve. Det var derfor, jeg meldte mig til at starte med det, fordi det er kvindeløb. Og der er bare en anden hygge og stemning omkring det. Fordi jeg kigger omkring det alle typer, og store og små, og professionelle og uøvede og alting. Der er plads til det hele. Til daglig er de pædagoger og arbejder sammen i Favrskov Kommune. I dag er de en tur i det fri. Det er muligheden for at have noget sammen og et fællesskab, hvor det er på lige fod med ens kollegaer, så det synes jeg er fantastisk. Vi er 4 søskende fra Thy. Vi står faktisk i rigtig rækkefølge. Ja, det gør jo faktisk. Det er den ældste, den næstældste. Nej, det er Løbet var en julegave fra den ældste storesøster. Ventetiden til start bruger de til at diskutere, hvad de skal gøre for at få en præmie, når de løber over mållinjen. Det er da derfor. Det er derfor, vi er med. Så slår jeg fandme en koldbø. Er det rigtigt? Det var da derfor, jeg lavede en værmøl. Det var fordi, jeg troede bare, det var for at få lidt opmærksomhed. Nej, du kan da vinde sådan en uge. Kan du vinde alt muligt? Er du her bare for at løbe 5 kilometer? Ja. Bare det fordi, du skal have opmærksomhed. Det er det ikke. Nej, du skal da lave sådan noget gakket på vej ind over målstregen. Så kan man vinde. Ja. Det er derfor. Jeg er fandme håb, jeg er i mål, når Rena kommer nu. For det bliver helt vildt. Så er det tid til opvarmning for store og små. Få minutter til start. Der kan løbes 5 eller 10 kilometer. For hyggens skyld, eller for at få en god tid. Vi skal løbe 5 kilometer, og hvis vi kommer under 22 minutter, så er vi meget godt tilfredse. Det var rigtig fint til at starte med, men det var rigtig hårdt til sidst. Det gik meget op ad bakke, synes jeg. Ja, men fint løb, dejligt løb. Det er jo fedt, det er det altid. Bagefter. Bagefter? Ja, det er jo aldrig sjovt. Det er altid svært at komme afsted. Så, men når man først er kommet ud, og så følger man jo bare med. Så det er lidt fedt. Så går der også lidt konkurrence i det. Vi er fuldstændig smadret, men vi er fandme glade. De 4 søskende fra Thy har gennemført løbet. Nu er de samlet om dagens sidste højdepunkt. En gavepose med vareprøver. Ej, se nu da. Det er jo det. Det er jo i form. Det handler om i form. Det er jo essensen i dagen. Ægte løbeglæde, det er også. Ja, det er også. Det er også.